Hej. Og det var tungt, hva'? 9 gange et eller andet skal være 81. 81? Ja. Det vil være 9 gange 9. Ja, du kan svare mig 25 gange 25. 25 gange 25. Hvad er det så? 625. Er du god til matematik? Meget god. Jeg er en ekspert. For pokker, man. Og nu skal jeg bare lave rokade. Og jeg brugte 7 prikker. 7. Det er ret ultimativt, så.